Hej, det er Olvind, og velkommen til vores krig her. Jeg skal til at bruge min krigsflag. Og det vi har tilbage her, det er, jeg har tjekket, det er modstanderens sværeste targets, som er blevet ladt alene. Og jeg har en plan med, hvem jeg vil angribe, hvornår cirka. Og den der deroppe, som Jax har taget på, den havde jeg idé om, at den ville passe godt til mit grønne hold med Isania som flank og snipers. Men der skal gå her, der er en bearer tank her. Jeg har vurderet den, at det er formentlig modstanderens hårdeste target, så jeg vil tage den med et gult hold. Jeg kan lige forklare kort, hvad den sætter enhederne op her lige om lidt. En til gul skal jeg have på her. Det kunne godt være den hvide kanin. Det kunne også være Poseidon. Jeg tror, jeg tager Poseidon som sniper med en ninja troop. Der har vi ham. Og så tror jeg, jeg skulle have en til noget attack boost til en costume regard. Nu kan vi se, at mine enheder, de sidder på Ureus og Leonidas, så de går ind i tiles. Og den der survivability troop, critical troop, den sidder på Vivica, en langsom held. Og en ninja troop på ham, som skal snipe. Ja, lad os komme i gang. Jeg vælger gul hold, fordi det er en Odin flank. Så når jeg bruger mine gule tiles, så gør Odin mindre ondt. Men ja, altså det ville være rigtig dejligt, hvis jeg kunne lave, fire tiles op i Bera, så dør hun nemlig. Så jeg tror, jeg prøver at fjerne en tile i bunden og se, om jeg kan komme noget gult op der. Det gjorde der så også næsten. Men jeg har et trick nu, så jeg kan lave fire tiles op i hende. Og hvis jeg tager den her først i midten, så kan jeg tage den anden her op bagefter, og så skulle hun gerne dø. Og så har jeg så det svarer til det, og det svarer til fem tiles, eller en tile, at hun giver i negativ. Så jeg fjerner lige nogle tiles her og forsøger at cleare nogle grønne så godt som jeg nu kan. Så gør det nemlig mindre ondt med hende der Alfrike, der kommer. Jeg skulle meget gerne snart have noget heal her. Og helst den Odin kommer af, slår af. Jeg har en mulighed for at sende nogle grønne, nogle de blå tiles her op i den lille, og så kan det være, der bliver samlet noget. Jeg kan også, hvis jeg tager min røde diamant, så den kan jeg tage på to forskellige måder. Så kan jeg få en blå diamant bagefter. Jeg synes desværre, jeg kan også tage en blå diamant her med det samme. Så går Odin af. Jeg tror, jeg skal forsøge at cleanse den der. Cleanse den der attack ned. Og det bliver så andet forsøg her. Jeg kan få en lille op. Der jeg kommer en lille op, så kan jeg få cleanse den der. Så får mig en ninja. Og næsten dræber mig. Så skal vi lige holde øje med, hvis Odin han snart går af. Det gør Frigg for øvrigt også snart igen. Så skal jeg måske bare lige sætte Odin af med det samme. Og håbe på det bedste. Jeg skal også begynde at se, at nu kan jeg muligvis snart. Jeg skal snart have nogle flere gule tiles. Men lad os prøve at sætte Odin af her, inden Frigg går af igen. Og så går hun i gang på et eller andet, og så Odin han slår hårdt. Han slår ikke så hårdt igen, fordi der er
Ikke alle de der. Så nu kommer Frik til at gå af, og hun slår hårdt. Og jeg tror bare, jeg går efter en kæmpe kaskade nu og får clearet bordet så meget som muligt. Så når jeg trykker en rød diamant, så går den blå diamant også af, fordi der kommer en blå kombo med den. Og den grønne der, den går også lige af. Og så hvis jeg er heldig, så kommer der muligvis nogle tiles op der. Men den her, den kommer til at gøre ondt. Så kommer Odin igen her. Og jeg kan jo næsten ikke gøre så meget ved det faktisk, synes jeg her. Jeg kan smide den gule over, og så kommer der en blå combo op, og så kommer jeg måske heldig. Men de gule tiles kommer ikke til at gøre særlig ondt på Odin, og han har også sin paladin protect på. Så jeg tager i stedet for bare, så siger jeg, nu dør jeg nu, og så må jeg tage en revanche eller et eller andet. Det kan være, at Vigrat, han dør af tiles nu, så jeg skal bare se, om jeg kan dræbe et eller andet her. Eller komme tæt på at dræbe et eller andet. Og den her, den skal jeg så selv lige rydde op. Så det gør jeg med mit lille hold. Og så skal jeg lige have lidt healers ind. Jeg kunne måske tage. Hvis Odin slår hårdt. Skal jeg tage en sniper ind? Skal jeg tage en. Jeg er tvivl, om jeg skal tage marken, eller jeg skal tage Richard. Og så skal han have den høje manatur på. Og så skulle de alle sammen gerne gå af i 9 tiles, undtagen Alfrike. Sådan der. Og Kirill, han kan både gå an med og uden kostume. Og jeg er egentlig interesseret i at kunne overleve, når de der snipers, de går af. Jeg tror lige, at jeg fjerner nogle gule tiles. Just in case, der kommer en kaskade, og Odin går af. Og så tror jeg faktisk, at jeg godt kan dræbe Frik med de der lille tiles. Og så kan jeg muligvis få charget et eller andet her. Med, her får vi lidt blot op. Og sådan der. Og jeg kan sådan lige tage en rød diamant, men jeg er altså ikke interesseret i at skabe kasket derovre. Jeg tror lige, jeg tager den blå match her. Og så får jeg charge et eller andet her. Jeg synes egentlig ikke, det kan gå galt på nogen måde. Så jeg tror bare, jeg. Det kan være, at den er vundet nu med Alfrede. Ja, det var det. Det var hurtigt ryddet op. Jeg tror, jeg havde kigget på den her bearer tank. Med mit andet. Han dispeller, ikke? From the target, det er kun en af de spillere fra. Men jeg tænker på at tage en. Den der target, den kræver både de spillere og cleanser. Og det er sådan et hold, hvor man måske godt ville kunne bruge. Mit røde hold ville jeg formentlig godt kunne bruge den der.
Og så måske smide noget Mysterio ind der. Fordi at hvis Scotty, Greymaker og Bearer rammer, så kan Mysterio sende alt det der tilbage igen mod dem. Men det kan den der Cleric selvfølgelig rense. Men lad os tage den her med mit andet gule hold. Nu må jeg lige se, hvad jeg har tilbage her. Jeg har en Roostly, jeg har en der, og jeg har en hvid kanin. Jeg har en Devanna, som kan fjerne minions. Jeg mangler sådan set en ekstra mana troop til det der hold. Så der bliver nødt til at blive lavet et valg med, hvem der skal gå af, hvornår. Og så skulle jeg lige have en healer. Og spørgsmålet er, om jeg skulle tage Ariel, fordi der også er nogle mana issues med det hold med Devanna. Eller om jeg skulle tage bare en almindelig Regard. Jeg tror egentlig, jeg tager min Ariel her. Fordi altså, kan den der heal over time ikke tages. Så ja, det må vel være det. Jeg kunne sidde med Nina Tube på et eller andet mere, men jeg tror bare, jeg tager den der Supervability Critical Tube. Se hvad jeg attack der, 800. 800, hvad slår den? Den slår 280. Og hun slår 255. Og de slår cirka lige hårdt. Så jeg kunne godt give hende en critical troop på, og så kunne ham der få en ninja troop på. Så slår de lidt hårdere. Hvis der havde været en fighter, havde det været mere interessant at smide en critical troop på. Eller en ninja troop på, fordi den kan review. Det kan være, at jeg bliver heldig, hvis jeg smider den der grønne tegl op først. Så skal jeg lige begrænse, hvor mange tegls jeg tager op på bearer her. Men som jeg sagde før, så når jeg spiller en 4-1 stil, så vil 4 tegls for det meste dræbe hende. Og så har jeg så også løst problemet med at få dem af i 9 tegls mange gange. Jeg skal lige tænke over, om jeg vil have dem deroppe på en eller anden måde. Om der kan være noget idé for mig ved at tage en rød diamant eller et eller andet. Og jeg kan ikke lige overskue situationen, så jeg tror bare, jeg tager den der. Og så kommer der minion, så jeg kan ikke nå at dræbe noget. Jeg skal også tænke over, om jeg kan få mig en... jeg skal have noget Ariel kørende på et eller andet tidspunkt. Og ham der Phileas Fogg, han er fighter, så han reviewer måske for mig, hvad hende der. Hun er rock, så hun går ind, og så jeg tror faktisk, jeg går i gang herovre. Ja, jeg kan lave de der 6 tiles, ikke? Jeg tror, jeg smider på ham der først. Og så må jeg... Altså, hvis jeg smider den grønne ned, som den vil have jo, så laver jeg jo nogle gode tiles. Og den røde kombo er også oppe i der, så der giver jeg en masse tiles. Og vi blev ikke ramt på den samme, så skulle jeg gerne kunne charge Ariel nu. Og lige få mig lidt hele gang her, og så får vi lige en gul kombo op der. Så må jeg charge der varm. Hele. Så skal jeg lige se,
så vil jeg dræbe den side der først. Så kommer Devana. Og så har vi kun ham der Phileas Fogg tilbage. Og han er næsten helt ned nu. Lige prøv at tjekke hans health. Der er 59 på. Så jeg ved faktisk ikke, om jeg ville kunne dræbe ham med de der tre blå tiles. Men jeg tager lige i stedet for at sende dem der op. Og så kan jeg dræbe ham, helt sikkert dræbe ham med... med ham der, ikke? Og ham der tyr, han går bare i gang med at hele sig selv lige om lidt, ikke? Og det skal han have lov til. Det skal han have lov til, bare at stå og hele sig selv. Og så tager jeg ham til sidst, fordi han er også en fighter, så kan han være svær at dræbe. Så jeg ghoster mig bare herover på den høje side. Det er en teknik, som mange dygtige spillere vælger. Han går i gang med at hele sig selv. Der er altså lige også kaninen på ham, og så de spiller jeg med Devana, som slår ned på to. Og så tager jeg så lige og tænker over, hvad er det så jeg vil nu her. Jeg tror, jeg dræber hende den gule, hvis jeg kan. Og så kan jeg smide de der tiles op, og så får jeg muligvis en lille kombo der med et eller andet. Så det var så den, var der så tilbage. Så har vi en enkelt Baratong der. Og den tror jeg, jeg kan tage med... altså mit røde hold, den spiser hele for professoren og beskytter mod de der elements. Så det ville jo måske ikke være en god idé med mit røde hold her. Mit blå hold har jo godt af en Gravemaker flank. Skadi kan blive meget farlig pludselig med alle de der minions. Jeg tror så mit røde hold mod ham her. Jeg tror, den plejer at se sådan der ud. Og så skal jeg jo lige tænke mig om, hvad der er. Skal jeg dispelle ham der, professoren? Ham der, han skal have en... Hvis hun tager først critical på, og så plejer jeg at smide en ninja tube på Marjana, så hendes attack bliver højere. Jeg har brug for lidt mere heal med Boltosk. Jeg kan formentlig tage dem ud en for en med Majana og kongen og så videre, ikke? Og jeg kan muligvis få 4 tiles over på Gregorian. Så lad os bare på det. Jeg skal i hvert fald kunne dispelle hende der, ikke? Og så kan jeg cleanse med min røde Guardian kongen eller Vanda, ikke? Og så må jeg bare håbe på det bedste. Håbe på, at Gregorian ikke rammer et eller andet, der er forkert. Jeg kan lave mig en lille diamant, hvis det der vil. Hvis jeg smider den gule op, så kommer der en lille op. Det er muligt, hvis det er vel. Jeg kan også lige smide den lille op, og så kommer der det blå kasket, og så kommer der en... og så kommer der en rød kombo bagefter. Det tror jeg, jeg gør. Og hvis jeg vil godt lige lave de her grønne tegler på den først, fordi de dem får jeg lige pludselig behov for. Og jeg har jo sådan set mulighed for, at hvis jeg skyder den blå her af, så ryger den op, og så kan jeg lave en til combo derop. Men jeg kommer til at mangle noget cleanse lige pludselig, og hun kommer til at gå af, hende der bearer helt sikkert, uden jeg kan gøre særlig meget ved det, og jeg står i en situation, hvor jeg mangler cleanse, så jeg tænker over, hvad fanden gør jeg så. Jeg kan også lave den blå op, og så kan det være, der kommer en grøn op, og så får jeg lidt heal der, og så kan jeg så lave den der. Det tror jeg egentlig, jeg gør her.
Jeg smider den her op her, ikke? Og hvis jeg får lidt held, så får jeg, kommer jeg tæt på at lave nogle tiles. Jeg får også samlet min røde her. Så nu er jeg faktisk ret, jeg får kun 6 tiles. Jeg vil næsten ikke lave den gule diamant, men jeg kan også lave en combo op, og jeg tror, jeg laver comboen her først. Så har jeg har 3 røde tiles klar. Og jeg kan få mig 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg kan få mig 8 røde tiles fra, hvis jeg lige smider den gule over her. Så kan jeg få Madonna til at gå af. Nu går hende her af. Gravemaker kommer i gang først. Det var ikke godt. På en eller anden måde, så fik jeg jo. Så kommer man der til at gå af, og hvis jeg kan overleve den der burn og alt det der, så får vi en rød combo nu derovre, jeg kan smide over. Det ser ikke ud til Mellon, der overlever, så den her kamp, den er faktisk tæt på totalt tabt. I Mellon, der dør nu, altså, får jeg meget svært ved, at counteren og professoren går i gang. Det var trist, at jeg fik sådan en dårlig bror. Og spørgsmålet er, om jeg skal ud og escape nu. Jeg tror lige, at jeg sætter en stor kasket i gang først her. Kommer en grøn diamant op og en blå combo. Min røde tegnelse er udeblevet her, så det er bare ret så irriterende. Og jeg risikerer, at hun healer op. Lad os lige smide den der i gang først. Der er for forskellige muligheder for, at der kommer røde tegnelse op, og så kan jeg dræbe hende der. Bærer nu. Og hvis de alle sammen er overhealed, der ikke er nogen resurrector, så kan jeg lige så godt bare starte en stor cascade, som formentlig ikke fører noget med sig nu. Men det var så lidt ærgerligt. Og lad mig lige prøve at se der, hvad vi har der. Jeg tror bare, jeg smider mit blå hold ind, selvom det er et af mit bedste hold. Jeg kan tage en Magni. Så skulle jeg have noget heal. Jeg tror, jeg kan tage en Rikard her. I normal udgaven. Prøv at se, de 8-9 tiles, de alle sammen går af i. Og Magni, ham kunne jeg også lige give en Ninja Tube på, og hende der kunne jeg give en Critical Tube. Hun har også noget Critical Damage og sådan noget, der går op. Så Frida kan det. Frida kan dispel. Så lad os komme i gang med det. Men nu, de spiller kun i den ene side. Men ja, det var nok i den højre side, der skal angribe, når jeg har de blå tiles. Forsøger at få noget op i midten her. Og charge med en Rikard. Så kommer, det skulle de alle sammen gerne gå af nu, de blå. Så dræber jeg den højre side.
Der, der og Vela. Så sagde jeg lige, hvor tæt skat han er på at dø. Og han kunne godt blive farlig, så jeg tror bare lige, at jeg afliver ham helt. Og hun må egentlig helst ikke gå af hende der, professoren. Så jeg ghoster den bare herover. Hun kommer til at gå af nu. Og jeg må nok også heller lige få min egen hel i gang her. Jeg tænker lidt på, om jeg kan blive fancy på nogen måde her. Jeg tror lige, jeg lige venter med min drage her, fordi så kommer de røde til at gå af eller et eller andet. Og jeg synes egentlig, det er ham der Gregorian, der er mest farlig. Professoren i sig selv, hun kan ikke rigtig dræbe så meget. Og Gregorian er en ranger. Så døde de alle der sammen der. Det var hurtigt. Og jeg har mit grønne hold tilbage. Og jeg synes, jeg skulle bruge det blå til at rydde op med. Det er et rigtig godt one-shot hold. Jeg tror, jeg skal bare gå det op, som jeg havde planlagt. Ellers skal jeg finde ud af noget andet med mit grønne hold. Den der kunne mit grønne hold godt tage. Hvad er det hende der, hun gør? Hun klinser ikke, så hun vil ikke være særlig meget ud af med grønne hold. Så jeg tror, jeg tager denne her. Og hvad er det ham der, han gør, hvis den gambler? Vi kommer 25, han gør et eller andet forskelligt. Så jeg går bare herop. Og så tror jeg, jeg starter med at putte Gregorian på. Og Liana Majana. Og så tager jeg en costume med Endor, og så skal jeg have en eller anden cleanser healer på der. Det er mit turneringshold, der står deroppe, som jeg har sat på. Det kunne godt være Rigard, og det er sådan lidt, skal man tage hans attack boost, eller skal man tage et stort heal? Ariel havde virket godt her, men altså, de behøver selvfølgelig ikke at gå af lige samtidig, og mange gange så er det bare over heal alligevel. Og Rafael, han er sådan lidt for langsom, så ham bruger jeg stort set aldrig her. Kun hvis der er meget lidt clean. Men altså to seks tiles healers her på min sidste angreb, ikke? Og hvis der skulle komme noget og slå hårdt ned i Liana, så kan hun jo godt bruge, at der er en critical troop på hende. Så lad os prøve det her hold. Og jeg vil gerne have 9 tiles her. Ni grønne tiles. Jeg kan få 4 nu. Så går ham der af. Så fik alle dem der bare. Så jeg tager 4 der. Og hvad er det, jeg mangler 3 tiles til at få Rigard til at gå af, ikke? Så det er ikke helt godt, at han fik lov at gå af ham der Obaga, og jeg kommer til at dræbe mig selv. Jeg vil jo gerne smide 3 tiles op i ham. Men så tror jeg,
jeg gambler den lidt, og så skal jeg sprede dem. Og det er muligvis heller ikke en dårlig idé. Jeg kommer June til at gå af nu her. Og så får jeg så min lilla tiles derovre, og så kan jeg få Rigard i gang. Og han døde næsten. Så derover få den lilla, og så går jeg Marjana i gang. Så får jeg fjernet alle dem der, og her var det irriterende uheldigt. Så kommer en kæmpe kasket. Og hvis der kun bliver dræbt en, så er det egentlig okay. Så kan han gå i gang. Og spørgsmålet er, hvor meget er der på det her, der er på counterattack. En tur til på det der. En tur til. Så. Jeg tænker lidt på bare at spille et eller andet totalt passivt. Som den der gulhed for eksempel. Så healer jeg op. Fik min blå combo. Så er der ikke mere counterattack på. Og så kan jeg smide på der. Og hvis Cinda, hun er rock, så skal jeg lige passe på med at forsøge at dræbe hende. Hvor meget health er der tilbage på Marjana? Der er 219. Jeg tror ikke, jeg kan dræbe hende med tile, så jeg bliver lige nødt til at bruge i hvert fald en sniper. Hun er også rock, og så kan jeg så gå derover. Og så skulle jeg gerne se, om jeg ikke lige kunne få Rigard i gang igen her. Så kommer June i gang der igen. Så bliver jeg nok. Jeg kigger på, om jeg kan få noget flere grønne op. Og han skal jo bare have en tegle på sig. Så kommer han ind og genoplever. Irriterende som han er. Så hæver den der sig 2. Nu kommer de i gang derovre, så kan jeg lige så godt bare starte kasket her. Og så døde han af det. Nu må vi se, om jeg kan overleve her. Defense down, og så der. Dodge. Det var en heldig combo. Og så skulle jeg gerne have charged igen her. Og så, som jeg sagde før, så skal jeg dræbe ham, der er let at dræbe først. Og så venter jeg med at dræbe den der rock til sidst. Og nu har jeg sådan set, der var jeg jo rigtig tæt på at dø, det var rigtig tæt på at gå galt. Og så ved jeg ikke, om man skal kalde det held, eller hvad man skal kalde det, når man laver comeback i sådan en kamp. Men det gælder i hvert fald lige om at tænke mulighederne igennem. Så der. Det er derfor, man ikke skal dræbe dem tidligt i spillet eller i kampen, de der rocks, fordi de går simpelthen bare ind og dodger. Og det er rigtig irriterende at spille mod. Der kommer en anden grøn op til de andre grønne. Og det er simpelthen bare ghostet. Nu får hun minions. Hun kan ikke gøre mig noget rigtigt. Så det var det, ikke? Det var lige ved at komme over i tiden. Og jeg tror, at vores titan stadigvæk lever, så jeg vil lige lave et par titan hits, så hvis der er nogen, der har lyst til at se dem, så kan de godt kigge med der. Det var ikke en god krig for mig, det her. Det plejer at gå bedre. Men jeg kan lige se, hvad jeg har tilbage her. Ikke, de der to langsomme halvmikker og Rafael, dem bruger jeg sådan set kun, den bruger jeg ikke rigtigt i det her format. Jeg vil gerne have Rafael stribet en gang ved lejlighed, ikke? Han kan stadig ikke bruges i very slow eller very fast format. Det var lidt ærgerligt, at jeg ikke fik brugt gobler. Specielt der, hvor jeg blev spist af minions, kunne han godt have været til gavn. Men det er svært, når de får lidt af minions, ikke? Altså, så kunne det have lykkedes at dræbe Barrett tidligt, og ikke, så var der ikke kommet så mange minions. Jeg plejer normalt at putte dem på et grønt monohold, og det gjorde jeg så ikke den her gang. Der havde jeg så en ekstra Rigard cleanser, fordi jeg havde fået nogle missede one-shots. Men jeg havde nok brugt ham ellers, hvis det havde været.
Så to titan hits, og så er det ved at være det, ikke? Og så mod titanen, så skal jeg have boltosk i den normale udgave, fordi man kan se, der er 48% attack kontra 30% attack. Og den der attack stat, den er forøvet også lidt højere på boltosk. Men ja, altså den høje mana troop på Guardian Falcon og en lille mana troop på Wilbur, så går de begge to af 9 tiles. Og det samme med Boltosk går også af 9 tiles. Og så den høje, den ninja, så den med høj attack, Guardian Kong, han får en ninja troop. Og de der battle items, der bruger jeg normalt ikke den store mana. Det er noget, jeg nu har begyndt på, fordi jeg bruger for meget af min mellem mana. Og i mod den her, den grønne til dag, der er det godt at bruge... Altså, der er det godt at mana booste Wilbur for survivability, og så lige smide en økse på titanen. Så det er det, jeg gør. Og jeg snakker ikke, mens jeg angriber titanen, der skal jeg tænke hurtigt. Og ja. Og jeg er ikke tilfreds med det her hit. Også fordi, at... jeg havde ikke min specials aktiveret, da det gik op. Ikke? Jeg havde tænkt mig, at jeg skulle spare lidt mana ved at sætte en diamant i gang, og så kom der i stedet for lidt cascade. Så... Blå diamant. De skal bare have så meget boost som muligt, når... Miki er vist ikke slået til nu. Det er der ikke tid til. Han skulle have været aktiveret, Miki. Ja, det var lidt bedre hit. Og den ligger jo ganske udmærket på den her titan. Så jeg tror, vi vinder vores krig her. Fordi de har haft misset lidt rigeligt one-shots på os. De er ikke rigtig kommet i gang endnu. De venter på, vi respawner, og så har de kørt i wave-strategi på os.
Men nu kan de se, at der er kommet mange flere gange nu her, efter vi har fået vendt bordet. Ja, så tak for denne gang, og så må jeg lige se, om jeg kan finde ud af, at jeg ikke så meget for det her.